Jeg tænker, at jo mere man ved om mig, desto mere vil man også kunne målrette en behandling. Og hvad med maven? Den har det bedre. Okay. Det går bedre. Altså, jeg tror, du havde ret i det der med, at man får en tolerance, eller man bliver mindre kvalt. I den her situation, der har vi fundet en gendefekt, og kan behandle målrettet mod den genetiske defekt i kræftcellerne. Der er faktisk kommet lidt nyt her. Men jeg tror bare, at det er, fordi jeg har tabt mig. Jeg har nok ikke tænkt tanken 100% til ende i forhold til sådan noget med datasikkerhed, eller kan jeg få en forsikring og så videre. Der er ikke så mange behandlinger tilbage for sådan en som mig. Så det gælder bare om at sige ja til det, der er.